Hej og velkommen til videoen her. I dag bliver det lige en voiceover. I den her video der skal vi kigge lidt på den her Suzuki Alto, som vi lige får en walkaround af. Der er lidt forskelligt galt med den, men i den her video kigger vi lidt på koblingen, der går stramt, et kedeligt udstødningsrør og skifter hjulene på den. Så det er planen for i dag. Vi fyrer selvfølgelig også lige op for den en gang. Inden vi går i gang, så kører vi den lige en tur i vaskehallen. Imens Altoen får en tur i vaskehallen, laver jeg selvfølgelig lige en lille kop kaffe og lægger en slagplan om hvordan og hvorledes og hvem der skal lave hvad. Og den lyder således, at jeg piller hjulene af og sætter nogle nye på. Min far han går i gang med at gøre klar til vi kan tage gearkassen af, skifte koblingen og sætte et nyt udstødningsrør på. Efter en tør kaffe er Altoen klar til at køres ind på værkstedet. Det lyder sgu godt, det mig. Som I nok kan se her, er dækkene på den også ved at være slidt lidt ned, så den trænger helt sikkert til de nye, der kommer på. Under den her er udstødningsrøret, som vi skal skifte, samt lidt gammel undervogn. Og her kan I så se, hvorfor den trænger til et nyt. Så er vi klar til at gå i gang. Og da min far han skal ind og rode bag forhjulene, starter jeg med at pille dem af. Men lige det jeg går i gang, stopper slagnøglen med at virke, så vi skifter batteriet på den. Men allerede inden jeg når at pille 2 af boltene af, stopper den igen. Hvorefter min far så fint pointerer, at det bare er min tykke pegefinger, der skubber til knappen, som bestemmer om den drejer den ene eller den anden vej. Tak for det, far. Efter forhjulene er taget af, har jeg hentet de nye hjul ind, der skal på. Vi har et sæt andre dæk, der skal på, da dem, der sidder på nu, er for store. Så jeg starter med at tage alle vægtene af og luften ud af dem, så jeg kan løsne dem og tage dem af. Så er luften ud af dækkene og alle vægte taget af, så jeg kan gå i gang med at løsne dækkene fra fælgene.
Jeg tager hatten af for alle mekanikere derude, når sommer- og vintertiderne rammer, og alle skal skifte dæk, for det her det er hårdt og langtrukket arbejde, og jeg fik også lige en hånd af min far. Så er alle dækkene løsnet og klar til at blive pillet af fælgene. Til det bruger vi dækapparatet her, og da det er noget tid siden jeg sidst har været med min far ude på værkstedet, får jeg lige en hurtig genopfriskning af hvordan det skal gøres, så er det ellers bare i gang med resten af hjulene. Så er sidste hjul adskilt, samlet igen på ny og klar til at blive sat på altoen, og vi er klar til en omgang frokost. Imens jeg kører ud efter en omgang frokost, arbejder min far lidt videre på at få adskilt gearkassen fra motoren. Så det får jeg lige et lille klip af her. Så er der købt frokost. Den står selvfølgelig på kebab, og hvad bedre at skylle den ned med end en Dr. Pepper. Vi er tilbage efter frokosten, og nu er det tid til at pille baghjulene af, så vi kan få de nye på. Så er de nye baghjul på, og min far han er ved at få gearkassen løs, så nu hjælpes vi om det sidste.
så er gearkassen af, og nu kan vi få skiftet kobling. Selve gearkassen ser nu heller ikke så fin ud her, men vi giver den bare lige en rensning. Grundet en masse påskeplaner, og det er det sidste jeg nåede at være med til, men min far fik noget lidt mere efterfølgende, så vi slutter videoen af her med et lille slideshow. Tusind tak fordi I så med. Smid en kommentar hvis der er noget vi kommenterer på, ellers så ses vi.